Hej derude. Rigtig mange mennesker de spørger mig, Mads, hvad er det for noget med det der olie? Og jeg vil sige, jeg laver aldrig juice og smoothies uden at tilføje olie, og det gør jeg egentlig af flere årsager. Den første grund til at putte en lille smule olie i min juice, det er for at øge optageligheden af de her fedtopløselige vitaminer A, D, E og K, som alle sammen er fedtopløselige, og dem finder vi især i underjordiske øh, grøntsager, som for eksempel rødbede og gulerod og så videre. Men cirka en spiseske vi putter i, og det er også med til at stabilisere mit blodsukker. Der er mange fordele ved at tilføje en lille smule olie, og nogle af de ingredienser, vi har i min egen olie her, Aalborg High Life, det er altså hørfrøolie, vi har hampolie, vi har rapsolie, vi har hybenkerneolie, vi har appelsinskalleolie, vi har citronmelisse, vi har lecitin for solsikke i, og vi har rosmarin. Så vi har altså også presset nogle af de her krydderurter, og det kan altså også være med til at give en super lækker smag. Så bare lige et par tanker om olie her. Lad med at putte olie ned i juicemaskinen. Kom det i juicen, når du er færdig. Skål derude.